Hej, hvad så? Jeg er Louise. Jeg er her vild med Justin Bieber. Som I kan se, Justin Bieber. Og så Tyler. Nå, jeg vil gerne lave vlogs, fordi at jeg helt vildt kan lide YouTube, og jeg synes, at de ting, folk laver derinde, er skøre, men jeg synes stadig, de er seje. Så jeg vil gerne være en del af det. Og jeg hedder Louise, 12 år. Eller, jeg hedder Louise og er 12 år. Nogen vil kalde mig en dulle, men jeg synes ikke, jeg er en dulle. Jeg kan bare godt lide make-up, og jeg synes, jeg ser pæn ud med det. Lige nu laver jeg dance. Spiser lidt kage. Men jeg synes, I skulle begynde at lave vlogs, hvis I lige så godt som mig kan lide YouTube. Så begynd med at lave for eksempel sange. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Eller parodier. Kom så Barbie, let's your party. Eller bare brug melodier af sange, og så lave dem om. Det lyder herrefest. Og så vil jeg se din video, hvis du ser min. Så ja, se mine videoer. Jeg elsker jer. Bare bliv ved med det, I laver. Eller kom lidt frem. Jeg elsker jer uanset hvad. Hej.